Vi har valgt en dobbeltterrasse, fordi vi havde en gammel murterrasse, som vi gerne ville have skiftet ud. Vi har selv designet terrassen, så den passer til stilen på vores hus. Jamen, efter at terrassen den blev færdig, så er vi simpelthen så glade for resultatet. Det er en rigtig fed terrasse, vi har fået. Den passer rigtig godt til huset. Vi havde tidligere en murterrasse, men vi har valgt en træterrasse, fordi den virker lettere, og den er varmere at gå på. Nu glæder vi os bare til sommeren, så kan vi komme ud og hygge os på terrassen.